nu det? Vi bliver angrebet af raketter fra planeten Urius. Hvorfor dog? Er Urius ikke ubeboet, kommandor? Jo, så vidt jeg ved. Drej skarpt til styrbord, kaptajn. Væk fra raketterne. Det hjælper ikke. Raketterne følger med. Vi skal undslippe. Fuld kraft frem. Speederen er i bunden. Jeg tænder på efterbrænderen, kommandor. Hvem har dog affyret raketterne? Der er jo ikke krig. Kære professor Laban. Farvel i jordkryb. I bliver de første ofre fra min hævn. Hvem er du, professor Laban? Hvad har vi gjort dig? Hvad I har gjort mig, det finder I aldrig ud af. For I dør om 5 sekunder. Vi kan ikke undgå raketterne, kommandor. Så er det ude med os. Nu ryger I i luften. Farvel i jordkryb. Nu skal det blive skønt at komme hjem til jorden igen. Hva, Leila? Vi er allerede så tæt på, at man kan høre jordens radio. Ja, Toma. Jeg har næsten glemt, hvordan det ser ud. 2 år ude i rummet, det er lang tid. Det første, jeg vil gøre, det er at holde en måneds ferie i solen. Man er jo hvid som et lagen under rumdragten. Jeg glæder mig til at gå en tur i skoven og se på de grønne træer. Det er lidt kedeligt i længden med alle de fremmede kloder og deres stenørkner. Hvad glæder du dig til, Bebop? Desværre er jeg ikke programmeret til at kunne glæde mig, kaptajn Leila. Så jeg ved slet ikke, hvad det vil sige. Det er synd. Når vi er landet, så skal jeg personligt sørge for, at der bliver indtastet et program, så du kan lære at glæde dig, Bebop. Tusind tak, kommandor Toma. Det glæder jeg mig til. Jorden kalder. Vi har en livsvigtig meddelelse til alle rumpatruljer. Den berygtede professor Laban, som for 10 år siden blev planetforvist til planeten Urius, tror med at udslette hele jordkloden. Han har konstrueret en dødsstrålemaskine, som kan række fra Urius til vor klode. Dødsstrålemaskinen er programmeret til at affyres om 48-20 timer. Professor Laban har afslået at forhandle. Jeg vil bare have hævn, udtaler han her til morgen. Derfor skal alle rumpatruljer øjeblikkeligt sætte kursen mod Urius for at forsøge at stoppe professor Laban og hans dødsstrålemaskine, inden det er for sent. Vi vender tilbage, så snart vi har yderligere informationer. Nej, der røg den skovtur. Nu bliver der ingen ferie i solen lige med det samme. Og jeg der sådan glæde mig til at glæde mig. Vi sætter straks kurs mod Urius. Bebop, giv mig afstand. Det kan jeg ikke, kommandor Toma. Du har selv omprogrammeret min afstandsmåler, så jeg i stedet for kan spille Ludo. Toma, du og dit Ludo. Okay. Terningerne er kastet. Jorden skal reddes for undergang. Professor Laban skal stoppes. Fuld speed mod Urius. Afsted! Hørte du det, Lucifer? De jordgrøn tror, at de kan stoppe professor Laban. Men de bliver klogere, gør de. Her i mit kontrolcenter kan ingen trænge ind. Kun hvis de vil i drengene. Hold mund, din dumme robot. Har du tændt for opvarmningen til dødsstrålemaskinen? Ja, den virker strålende. Nej, havde jeg dog aldrig brugt den gamle videobåndoptager til at bygge dig af. Men hvem kunne vide, den kun havde afspillet dårlige underholdningsprogrammer? Lad mig nu se, om vi har sigtet ordentligt.
ja. Sigtekornet rammer lige præcis i centrum af jordkloden. Når dødsstrålen går ind og ødelægger tyngdekraften, vil alt på jorden blive slynget ud i rummet. Så vil de jordgrøb fortryde, at de forviste mig til denne planet. Urius, denne dødssyge stenkugle. De troede ikke, jeg kunne klare mig her. Men heldigvis fandtes her masser af vrag fra havarerede rumskibe. Og med min tekniske snilde byggede jeg alt, hvad jeg skulle bruge til min hævn. Og dig, Lucifer, byggede jeg for at holde mig med selskab. Men alt, hvad du kan sige, er dumme vittigheder. Du er snart ved at gå over gevind. Jamen, så er det da i hvert fald ikke skruet ud længe. Jeg opgiver. Nu gælder det om at give de rumskibe, som kommer til Urius, en varm modtagelse. Jeg har fulgt min gamle fjende, Commander Thoma, på teleskærmen. Han er netop på vej hjem fra planeten Darion, så han er inde i vores bane. Det skulle ikke undre mig, om han bliver den første. Det skulle ovenikøbet glæde mig at gøre det af med ham på en helt speciel måde. Vil du kaste en tomat, tøj dig? Nærmere efter dig, Lucifer. Nej, han skal spærres inde levende i et glasbur her midt i mit kontrolcenter. Så kan han sidde der og se på, at jeg dyrker hans lille veninde, kaptajn Leila. Det vil pine ham grofuldt. Og når jeg får skilt dig og Thomas stupide robot Bebop ad, så kan jeg lave en klog robot ud af 2 dumme. Vil du skille mig af? Skille dig af? Du vil ende som reservedele i en skuffe. Nu skuffer du mig. Vi må hellere kalde jorden for at få den rette kurs mod Urius, Leila. Hallo? Kalder jorden. Her er rumskibet X8. Vi er på vej mod planeten Urius for at stoppe professor Laban. Giv os den rette kurs. Hallo? De svarer ikke, Thoma. I spiller nok Ludo. Plat! Her er jorden. Meddelelse til rumskibet X8. Vi har tjekket jeres kurs og kan meddele, at I er på rette vej. Vi ønsker jer alt held i jeres mission og 2 sekser. op og hjem med dig. Vi kan fortælle jer, at I er det rumskib, som er nærmest Urius. Derfor er det først og fremmest jer i X8, som vi på jorden sætter vores lid til. Held og lykke! Held og lykke. Det må de nok sige. Hvis vi de eneste når frem, så kan det godt blive svært at tage kampen op med professor Laban. Han har altid været en snedig ræd. Hvorfor blev han egentlig planetforvist? Fordi han allerede, da han boede på jorden, truede med at udslette den. Dengang forlangte han penge for ikke at gøre det, men nu er han åbenbart fast besluttet på udslettelsen, bare for sin hævns skyld. Men tænk, hvis vi aldrig mere kan vende tilbage til jorden, til stranden, skoven og markerne. Det vil jeg være frygtelig ked af. Ja, det vil jeg mildest talt også være ked af. Hvad siger du, Bebop? Desværre, Commander Thoma, er jeg ikke programmeret til at være ked af det, så jeg ved ikke, hvad det vil sige. Det skal du faktisk ikke være ked af. Jamen, det er jeg. Vi er ved at nærme os Urius. Nu må vi koncentrere os om at lande, så professor Laban ikke opdager os. Der er planeten på teleskærmen. Vi er tæt på. Vi slår en bue og lander på bagsiden af planeten. Så må vi snige os resten af vejen til Labans kontrolcenter. Giv mig kursen, Bebop. Og 3 felter frem. Hvis de lander på stjerne, så ryk frem til næste stjerne. Thoma, dig og dit ludo. Jeg holder selv udkig. Hvis Columbus kunne finde Amerika uden robot, så kan jeg vel også finde Urius. Undskyld, Commander Thoma, men Columbus troede faktisk, at han var kommet til Indien. Hvorfor i alverden har du sådan en oplysning programmeret? Du har aldrig slettet mit quizprogram. Thoma, altså. Vi styrer mod bagsiden af Urius. Nu gælder det! Kvit eller dobbelt! Professor Labans kontrolcenter, Thoma. Vi har det på teleskærmen. Nu kommer det farligste tidspunkt. Det gælder om at komme om på Urius bagside uden at blive opdaget.
Det er ikke sikkert, han holder øje med os. Han kan ikke have regnet med, at vi vil nå så hurtigt frem. Det skal du ikke være så sikker på. Bebop! Gå ud i agterrummet og start kamuflagesenderen. Måske kan vi narre Laban, så han tror, vi bare er et meteor. Javel, kommandør Thomas. Bare det nu lykkes os at stoppe Laban, inden han ødelægger jordkloden. Det skal lykkes, Leile. Pas på, nu flyver vi lige hen over kontrolcentret. Bebop, har du startet kamuflagesenderen? Der er noget galt med den, kommandør Thomas. Den tænder ikke. Prøv igen. Vi skal bruge den. Nej, det er for sent. Nu kommer der raketter mod os fra Urius. Pokkers! Fuld fart frem! Bebop, tænd for elektromotorerne! De er tæt, kommandør Thomas. Det hjælper ikke. Raketterne følger os, selvom vi ændrer kurs. Det er professor Laban. Nu får jeg dig endelig, Thomas. Du er min gamle dødsfjende. Det skal blive dit endeligt. Din slykkel! Dit afskum, din forbryder! Jeg vil ødelægge jordkloden, og I troede, I kunne stoppe mig. Men nej. Spil mine halvord, du rammer raketterne! Nej! Nu får vi aldrig spille Ludo mere. Farvel med jer jordkryb. Farvel kommandør Thomas og kaptajn Leila. Og farvel Bieber, din halvrustne støvsuger. Nu har vi fri bane til at affyre dødsstrålemaskinen Lucifer. Kommandør Thomas rumskib er pulveriseret, og ingen andre rumpatruljer er så tæt på Urius, at de kan stoppe os. Men nu kan du jo ikke skille mig og Bebop ad og lave os til en robot. Det betyder intet. Når jordens tyngdekraft ødelægges af dødsstrålemaskinen, bliver alt slynget ud i rummet. Så flyver jeg blot ud og samler det ind, som jeg skal bruge. Kan du så ikke bygge mig sammen med en trompet? Med en trompet? Hvorfor dog det? Jo, for så kan jeg blive til et robothorn. Nu holder du snart op, din dumme robot. Ellers trækker jeg alle dine ledninger ud og koger dem som spaghetti. Så kan du lave dessert af mine lamper. Elektrisk pærevinding. Tig stille. Jeg skal snakke med jordkryben dernede. Hallo, hallo. Professor Laban kalder jorden. Hallo? Hører I mig? Her er jorden. Vi hører dig, professor Laban. Hvad vil du sige, din skrupelløse gangster? Så. Små slag. Tal pænt til mig. Husk på, at det er mig, der bestemmer, om I alle skal dø eller ej. Vi har jo ikke noget valg. Du har jo afslået at forhandle. Men vi har alligevel et nyt tilbud. Alle jordens lande har samlet sammen, og vi kan tilbyde dig 10.000 milliarder kroner, hvis du vil spare jorden for undergang. Hørte du det, Lucifer? 10.000 milliarder. Hvad skulle jeg dog med dem? Jeg kan jo alligevel ikke komme ned på jorden og bruge dem. Og her på Urius er de ikke noget værd. Penge kan jo ikke spises. Kun mønter. Mønter? Ja, hiver mønter. Hallo. Professor Laban til jorden. I kan godt glemme alt om jeres ubrugelige penge. Det eneste, jeg vil have, er hævn. Du klarer det ikke, Laban. Vi har flere hundrede rumpatruljer på vej til Urius for at stoppe dig. Og den første er snart fremme. Hvis det er kommandør Thomas, I tænker på, så kan I godt tænke om igen. For ham og hans rumskib har mine raketter lige ekspederet til de evige stjernemarker. Vi tror dig ikke, Laban. Intet kan stoppe kommandør Thomas. Jeg kunne. Hans elendige rumskib eksploderede som en borebombe nytårsaften. Der kom bare ingen flag ud af det. Men nu gider jeg ikke snakke mere med jer, jordkryb. Jeg skal afprøve min dødsstrålemaskine. Bye. Lucifer, vi afprøver dødsstrålemaskinen på en af de små planeter derude. Er du klar til at trykke på knappen? Så er det nu. 4!
Hvor er jeg? Toma? Bebop? Nej, er jeg her? Hvordan er jeg havnet her? Lad mig se. Det må være bagsiden af Urius, men hvordan? Det sidste, jeg husker, var et kæmpe brag, og så blev alt sort. Er jeg død, eller hvad? Toma? Bebop? Hvor er I? Her er jeg, kaptajn Leila. Hvad skete der? Gudskelov, Bebop, du lever. Både og. Jeg er jo en robot, så jeg kan ikke dø. Men det er fordi, jeg jo egentlig ikke lever. Det havde jeg helt glemt. Har du ondt nogle steder? Melder, kaptajn Leila. Jeg er ikke programmeret til at kunne have ondt. Har du ondt? Ja, i hovedet. Det gør mig ondt. Hvor er Toma? Kan du se ham? Hvad er der sket? Leila? Bebop? Er I her? Ja, her er vi. Du lever heldigvis også, Toma. Men hvordan har vi kunne overleve at blive ramt af Labans raketter? Der må være opstået en luftboble ved eksplosionen, og den luftboble har grebet os, så er vi blevet ført herned på Urius, ligesom vi var fløjet med en ballon. Men vi har slet ikke mærket det. Nej, vi blev slået bevidstløse, da vi blev ramt af raketterne. Har du også været bevidstløs, Bebop? Ja, jeg tror, jeg kort sluttede et øjeblik. Nå, det vigtigste er, at vi alle er i live og uskadet. Vi begiver os til fods mod Labans kontrolcenter hurtigst muligt. Vi har kun 24 timer til at stoppe ham i. Bebop, kan du give os retningen? Ryk 3 felter frem. Hvis de lander på stjerne, så ryk frem til næste stjerne. Toma, du er dit ludo. Skidt med det. Hvis vi er midt på Urius bagside, er det ligegyldigt, hvilken vej vi går. Der er lige langt rundt. Lad os så komme afsted. Nu har vi gået i over 7 timer, Toma. Tror du, der er langt igen? Nej, vi skal nok regne med en times tid endnu, Leila. Heldigvis er Urius en lille planet. Ellers havde vi slet ikke kunnet nå det. Hvad var det for en lyd? Det lød som en kæmpe løve. Der er ikke løver på Urius. Måske er der ikke løver, men kæmpe løver er der. Himmel og stjernestøv! En løve så stor som et hus! Løb for livet! Jeg kan ikke løbe fra den! Vi spreder for at forvirre den! Kom! Nej, den tager Bebop! Løb, Leila! Løb! Er du okay, Bebop? Melder, kommando Toma. Jeg er ok. Kæmpe løven har vist aldrig smagt robotter før. Den knækkede tænderne, da den ville æde mig. Og så sagt nej. Der er vi heldige. Vi må fremad igen. Leila! Leila! Hvor er du? Leila! Kaptajn Leila er forsvundet, kommando Toma. Leila! Hvor kan hun være? Har kæmpeløven taget hende alligevel? Nej, den løb i den modsatte retning. Skulle det være professor Laban, som har været på spil? Kom, Bebop. Vi har ingen tid at spille. Nu bliver vores aktion endnu vanskeligere, hvis Laban har taget Leila som gidsel. Nå, min lille mælkevejsdronning. Det var vist en stregregning, at du røg i et af mine elektroniske fangehuller. Når du er min fange, tør kommandant Toma ikke angribe mig. Dit udyr! Så tal nu pænt til mig. Husk på, at du i fremtiden skal være min kone. Aldrig! Jo, når jordkloden er ødelagt og kommandant Toma uskadeligt gjort, så er der ikke et eneste mand tilbage i hele universet. Så skal du være min smukke kone og passe mig. Og din kære Toma skal sidde der levende i glasburet og se på det. Det vil ikke lykkes for dig. Toma skal nok klare dig. Klare mig. Det var et rent held, at de overlevede mine raketter. Og dig kunne han ikke passe på, da kæmpeløven kom.
I vidste nok ikke, at der var uhyrer på Orius, hva'? Men det er også nogen, jeg har skabt. Med min voksemaskine har jeg gjort alle planetens rovdyr 10 gange større. Og mit kontrolcenter er omringet af kæmpe løver, gigantiger og superpanter. Så den lille kommandør Toma når aldrig ind. Du må ikke lade Toma dø. Det har jeg så sandelig heller ikke tænkt mig. Jeg har jo sagt dig, at jeg vil have ham levende, så han kan sidde i glasburet og lide. din... Så hvor bliver du dog smuk, når du bliver gal. Men nu må jeg have lidt arbejdsro. Lucifer, vil du spænde kaptajn Leila fast i fangestolen? Det kan du stole på. Slip mig, dit krøllede cykelstativ. Al ordentligt til min robotsnut, ellers bliver han ked af det. Og så græder jeg olietårer. Kom så, smukke. Slip mig! Det er Labans kontrolcenter, Bebop. Nu gælder det om at finde en vej ind, uden at blive opdaget. Nu skal du ikke være bange. Melder kommandør Toma, at jeg ikke er programmeret til at kunne være bange, så jeg ved ikke, hvad det vil sige. Hvis vi klarer vores mission, Bebop, så skal jeg sørge for, at du bliver programmeret til at kunne være bange. Ellers tak, det tør jeg ikke. Derovre er en indgang. Vi sniger os forsigtigt derhen. Der er en kæmpe løve mere. Den er mindst dobbelt så stor som den første. Men lad den bare knække tænderne på dig, Bebop. Jamen se, den der har ståltænder. Hjælp, jeg er bange. Jamen, det var ikke programmeret til at være. Så har du lige sparet en programmering. Jeg er bange. Hjælp. Vi løber i hver sin retning. Løb! Ja tak, den kender jeg. Men der kommer også en kæmpe løve fra den anden side. Nej, det er en tiger! Tiger eller løve, jeg er smut. Velkommen, kære bror Gammeljern. Søden for dig, at du også røg i et af mine elektroniske fangehuller. Nu er Toma helt alene tilbage. Jamen, han ligner jo mig. Hans elektriske pære har bare ikke så fine farver. Hvad tror du, jeg er? Et trafiksignal? Du er i hvert fald cool af misundelse. Tror du, jeg gider gå rundt og ligne en tivoli-karusel? Nej, men det kører alligevel rundt for dig, hva'? Tænk, at jeg, professor Laban, verdens mest geniale videnskabsmand, skulle samle verdens 2 mest idiotiske robotter omkring mig. Men til gengæld så har jeg jo verdens smukkeste kvinde. Ikke sandt, kaptajn Leila? Min lille mælkevejsdronning. Bare vent, din vampyr. Thomas skal nok ordne dig. Vi får se, vi får se. Der har vi Toma på teleskærmen. Godt, jeg har mit tv-overvågning. Han prøver at komme ind en gang. Se. Men kæmpeløven er på vej mod ham. Det er nu en tiger. Han løber som besat. Nej, Toma er fortabt. Ja, min gigantiger kan nemt æde ham i en mundfuld. Men Men hvad? se nu her.
Kommandant Thomas forsvandt pludselig. Hvad blev der af ham? Han er på vej. Jeg har heldigvis rigeligt med elektroniske fangehuller. 220, tror jeg. Du har 221, og du har også hul i hovedet. Så er det godt, Lucifer. Sig pænt goddag til Kommandant Thomas, jordens frelser. Hvad skete der? Velkommen, kære dødsfjende. Der fik du en gratis tur i rutsjebanen. Men det var vel bedre end at ende som tigermad. Undskyld, jeg lå mig tage til fange, Kommandant Thomas. Spørgsmålet er, hvad gør vi nu? Ja, det er et godt spørgsmål. For der er faktisk ikke noget som helst at gøre. Nu kan I sidde her og se på, at jeg udsletter jordkloden med min dødsstrålemaskine. Lucifer, spær Thomas inde i glasburet. Nu har vi hele patruljen i fangeskab, og intet kan stoppe mig. Jordkrybene skal alle dø. Alt skal ødelægges. Du slipper aldrig godt fra det, Laban. Der er masser af andre rumpatruljer på vej for at standse dig. Mig kan du ikke bluffe, Thomas. Min rumradar fortæller mig, at den nærmeste rumpatrulje er mindst 30 timer borte. De når det ikke, før jeg affyrer dødsstrålemaskinen. Den mangler kun 5 timer i at have ladet op, så den kan række til jorden. Jeg vil vædde med, at den ikke virker, når den skal. På jorden fusede halvdelen af dine opfindelser jo også af. Du skal ikke fornærme mig, min fine Thomas. Jeg er universets mest geniale opfinder. I hvert fald den mest gale. Nu er min tålmodighed slut. Lucifer, kør glasburet med her Thomas ind i rum 4. Jeg vil ikke høre mere på ham nu. Og tag hans dumme robot med. Men husk at afbryde fra hans batterier, så han ikke laver numre. OK, Laban. Jeg tager lidt strøm på ham. Kom så. Hvad skal vi gøre, Thomas? Fat mod, Leila. Det skal nok gå. Hør ham. Hvor dum kan man være? Næh, min smukke mælkevejsdronning. Du kan lige så godt indstille dig på at blive fru Laban. Men det er da heller ikke det værste, vel? Hvad med et lille kys? Fjern dig. Jeg kan jo nemt stjæle et kys, når du sidder bundet i fangestolen. Men du skal nok lære at nyde det, min kære. Aldrig. Om du så var den sidste mand i verden. Ja, men det er jeg faktisk inden længe. Og så kommer du nok på andre tanker. Se nu her på min teleskærm, når den fungerer som sigtekorn for dødsstrålemaskinen. Nu skruer jeg ind på jorden. Der er Europa og Afrika og Asien. Ja, landene vil jo blive liggende. Men når dødsstrålen ødelægger tyngdekraften, vil alt, der ikke er groet fast, blive stynget ud i rummet. Og når så alle jordkrybene er borte, så slukker jeg for strålen igen. Og så rejser vi to tilbage til jorden, min engel, og leger Adam og Eva. Så kan jeg og Bebop være jeres sønner. Vores sønner, I kan blive lavet om til en plæneklipper og en opvaskemaskine, kan I? Når jeg kommer tilbage til jorden, så kan jeg bygge robotter, som er 100 gange klogere end jer to fjolser. Vil du lave mig om til en plæneklipper? Ja, det kan du bande på. Det var dog græsseligt. Nu sidder vi kønt i det, Bebop. Vi er låst inde her i rum 4. Jeg sidder fanget i et glasbur, og du har ingen batterier. Jeg kan overhovedet ikke røre mig, Kommandant Thomas. Kan jeg vide, hvor stærkt glasburet er? Nej, det er umuligt. Det er hårdt som stål. Hvad er det? Jeg kan pludselig bevæge mig alligevel. Hvordan kan det lade sig gøre? Lucifer tog jo mine batterier. Himmel og stjernestøv, det har jeg helt glemt. Katastrofebatterierne. Kan det være for nogle batterier? Ja, jeg monterede nogle ekstra batterier i dig, da vi var på planeten Darion. Ja, for at jeg ikke skulle stoppe midt i et spil Ludo. Ja, det var vist min tanke. Men det kan hjælpe os nu, Bebop. Du må kunne slå glasburet i stykker med dine stålnæver. Jeg kan da prøve. Nej, det går ikke, Kommandant Thomas. Du som har hænder af stål. Skammer du dig ikke, Bebop? Undskyld, Kommandant Thomas.
Jeg må med skam meddele, at jeg ikke er programmeret til at kunne skamme mig. Så er vi fortabte. Men se der i hjørnet. Maskinen, den kan hjælpe os. Den der. Hvorfor vil du til at støvsuge nu? Det er ingen støvsuger. Det er professor Labans voksemaskine. Er det den, han har lavet kæmpeløverne med? Netop! Jeg får en idé. Hvis du retter maskinen mod mig og tænder den, så vil jeg vokse og blive så stor, at jeg sprænger glasburet. Eller også bliver du krøllet sammen som en bøf på dåse. Jeg tager chancen. Det er vores eneste mulighed for at redde jorden. Jeg prøver. Nu tænder jeg på voksemaskinen. Pose. Au! Nu fylder jeg hele glasburet ud. Au! Det er for stærkt. Jeg kan ikke trække vejret. Det lykkedes. Jeg er fri. Men nu er du 3 meter høj. Ha, så kan jeg endnu bedre klare professor Laban. Kom, Bebop, fremad mod kontrolcentret. Nå, min smukke mælkevejsdronning, begynder du at indse, at spillet er tabt for din kære kommandør Tome. Denne gang lykkes det ikke for ham at redde jorden. Du forregner dig, Laban. Toma er endnu aldrig blevet slået. Mit glasbur slipper han aldrig ud af. Det er hårdt som stål. Det kan du stole på. Så er spillet ude, Laban. Din egen opfindelse hjalp mig fri. Fordømt. Du har brugt voksemaskinen. Men hvis du træder et skridt nærmere, så sætter jeg strøm til fangestolen, som kaptajn Leila er spændt fast i. Toma, du er jo blevet til en kæmpe. Stop, Bebop. Vi kan ikke risikere Leilas liv. Der er vel ikke noget at ramle op. Nu trykker jeg på automatikken til dødsstrålemaskinen. Så kan intet hindre, at den affyres mod jorden om 2 timer. Jeg tager kaptajn Leila med ud i mit rumskib. Så kan jeg nyde synet ude fra rummet. Der er udsigten meget bedre. Du tager ikke mig med, dit udyr. Bliver vi nu 2 om at bestemme min skat. Lucifer, løs kaptajn Leila fra fangestolen. Så tager vi ham nu, kommandør Toma. Prøv ikke på det, din halvrustne støvsuger. For den dødbringende strøm går per fjernstyring gennem Lucifer. Hvis I rører jer, er kaptajn Leila død i samme øjeblik. Professor Laban. Bring hende ind i rumskibet, Lucifer. Heldigvis er der direkte indgang her fra mit kontrolcenter. Vi kommer ud i rummet efter jer, Laban. Hvordan? På cykel, måske? Nu er kaptajn Leila indbragt i rumskibet. Skal vi komme dertil? Vi, siger du, din dårlige vittighedsmaskine. Nej, du kan blive her og ryge i luften sammen med Toma og Bebop. For når jorden ødelægges, så sprænges også mit kontrolcenter. Vil du efterlade mig her? Vil du virkelig sprænge kontrolcentret i luften? Hvad skulle jeg med det? Jeg har hele jorden, og alle jordkrybene er slynget ud i rummet. Farvel med jer. Nu flyver jeg afsted sammen med Leila, min kommende hustru. Bebop, hvordan kommer vi efter dem? Ryk 3 felter frem, hvis de Nej, lander på... ikke den. Kom med mig. Jeg har en løsning. Nu må vi sætte alt på et bræt. Et slutterbræt. Herude i hangaren står et gammelt rumskib. Jeg tror, det kan flyve endnu. Der er det. Jeg kender ikke den type. Jeg kan ikke styre det. Det kan jeg. Jeg vil hjælpe jer. Hvis professor Laban vil lade mig eksplodere, vil jeg hellere gå over på jeres ryg. Jeg er lige så fornærmet som Lucifer. Jeg troede ikke, du var programmeret til at være fornærmet, Bebop. Nej, det er det, jeg er fornærmet over. Kom med over til glas.
så flyver vi. Læn dig nu godt tilbage og nyd udsigten, min skat. Så vil du se et syn, du aldrig har set før i dit liv. Jeg vil helst se dig bag lås og slå. Så tal nu pænt til mig. Husk på, jeg er din elskede. Næh, om 40 minutter vil du se dødstrålemaskinen blive affyret, og alt på jorden blive slynget ud i rummet, når tyngdekraften ophæves. Hvorfor tager du egentlig ikke imod jordens tilbud om de mange millioner kroner i løsesum? Jeg interesserer mig ikke for penge. Jordkrybene har for 10 år siden planetforvist mig til Urius, denne dødssyge stenkugle. De skal ikke tro, de bare kan betale sig fra det. Jeg vil have hævn. Og du tænker slet ikke på alle de uskyldige mennesker, du slår ihjel. For mig er ingen af jordkrybene uskyldige. De ryger med, alle som en. Skal vi lige høre, hvad de siger til det? Hallo? Professor Laban kalder jorden. Her er jorden. Hvad vil du meddele, professor Laban? Ikke noget særligt. Jeg vil bare høre, om I har et sidste ønske, inden I ryger i luften. Jorden til professor Laban. Det er nærmere dig, som skal ønske. Vi har netop haft radiokontakt med kommandør Thoma. Han er lige i hælene på dig. Svindel og humbug. Tror I, han har vinger? Du vil blive overrasket, Laban. Gud, vær lovet, jeg kan se dem. Fordømt! Jeg havde glemt den gamle spand af et rumskib, som stod i hangaren. Men hvem kan flyve den? Det kan din robot sikkert. Lucifer, han forråder mig ikke. Og efter du ville springe ham i luften, så kan det jo være, at han er kommet på andre tanker. Jeg sætter farten op. De når os ikke. Og for øvrigt er dødstrålemaskinen tidsindstillet, så jorden er færdig. Fuld speed frem! Der er Labans rumskib. Har vi kraft nok til at indhente det, Lucifer? Jeg giver den det kan trække. Vi hælder ind på ham. Nu affyrer han raketter imod os. Drej hurtigt! Jeg ved, hvad det drejer sig om. Pas på. Du sidder i vejen, Thoma. Det er altså lidt besværligt at være 3 meter høj. Vi kan ikke skyde igen. Få Leila ombord. Vi kan bruge lasernettet. Lasernettet? Hvad er det? En af professor Labans opfindelser. En slags special bestående af laserstråler. Men det kan fange rumskibe, ligesom man fanger fisk. Kan du fiske Laban, Lucifer? Jeg er jo ikke tors. Vi prøver at skyde helt omkring hans rumskib. Eller er opfyldt snakken. Lidt tættere på, Lucifer. Pas på! Styr udenom raketterne, der kommer imod os. Jeg prøver. Forbi jer. Bieber, hold øje med raketterne. Hurtigt op af Lucifer. Jeg prøver igen. Det lykkedes! Vi har ham! Nu spræller han i nægten. Himmel og stjernestøv. Jeg har glemt dødstrålemaskinen. Der er kun 12 minutter til den affyres. Vi må hurtigt tilbage til Urius. Du glemmer mig, kommandør Thoma. Bare du ikke var blevet forstørret til en kæmpe. Ellers var jeg ikke sluppet ud af glasburet. Lucifer, hvordan kan vi slukke for den automatiske tidsindstilling? Det er kun professor Laban, som kan det. Afbryderknappen reagerer kun på hans fingeraftryk. Labans rumskib sidder godt fast i lasernettet. Vi trækker det med tilbage til Urius. Vi må skynde os. Hvis vi ikke er der inden 12 minutter, er det slut med jorden. Se på klokken, Lucifer. 11 minutter igen. Bare jeg ikke klokker mine.
lander her ved kontrolcentret. Jeg håber, vi kan nå det. Labans rumskib er stadig på slæb. Hold fast. Nu lander vi. Der er kun 3 minutter tilbage. Jeg springer ud og henter Laban. Kom ud, Laban! Spillet er tabt. Leila, er du okay? Jeg fejler intet, Thomas. Spillet er ikke tabt, Commander Thomas. For om 2 minutter affyres dødsstrålemaskinen. Du har vist glemt, Laban, at dit kontrolcenter eksploderer samtidig. Og så ryger vi i luften. Men du ryger med, Laban. Så kan du ikke nyde din hævn. Hold dømt! Det har jeg ikke tænkt på. Jeg vil ikke dø. Du har intet andet valg end at afbryde for tidsindstillingen. Lad os skynde os. Vi kan ikke nå det. Vi skal nå det. Døren er låst. Hvad er koden? 2, 7, 8. Nej, 2, 7, 7. Det virker ikke. Jeg er helt forvirret. Der er kun 1 minut tilbage. Jeg vil ikke dø. Prøv med 2, 7, 5. Det duer ikke. Jeg er jo blevet til en kæmpe, så måske kan jeg slå døren ind. Pas på, jeg tager tilløb. Au! Det lykkedes, men nu sidder jeg fast i døren. Skub på ham. Skub. Kommer igen. Stop. Stop nu. Endelig. Løb. Skynd dig afbrud, Laban! Skynd dig afbrud, Laban. 10 sekunder igen. Den skal slukkes her. Og her. Og her. Og så den sidste herovre. 1 sekund. Sådan. Det var i sidste øjeblik. Thomas, det lykkedes. Jorden er reddet. Jorden er reddet, og jorden er reddet. Ew, nu får jeg ingen hævn. Vær venlig at tage plads i din egen fangestol, Laban. Jeg spænder dig fast. Så ved vi, hvor vi har dig. Kan man komme ind? Kom du bare, Bebop. Vi nåede det lige. Og det takket være Lucifer. Lucifer, du har forstand på fangestolen. Vil du binde professor Laban? Ja, det er vel en bundet opgave. Hallo? Kalder jorden? Kalder jorden? Her er besætningen fra X8. Kalder jorden. Her er jorden. Vi hører jer, X8. Er der sket noget? Om der er sket noget, det må han nok sige. Jeg er blevet til en kæmpe. Nej, du er jo ved at blive mindre, Commander Thomas. Himmel og stjernestøv. Så var voksenmaskinen heldigvis kun en halvdårlig opfindelse. Den virker kun et par timer. Du behøver ikke fornærme mig mere end nødvendigt, Thomas. Jeg er jo slået. Ja, det slår også mig. Hold mund. Hallo, jorden? Vi har stoppet dødsstrålemaskinen og taget professor Laban til fange. Jorden er reddet. Hallo, her er jorden. Vi takker jer, kaptajn Leila, kommandør Thomas og Bebop, for jeres store indsats i menneskehedens tjeneste. Når I kommer tilbage til jorden, vil I modtage en belønning uden sidestykke. Det kan være, vi får en medalje. Du kan få et klistermærke, kan du. Du, Lucifer, du har altså været på jorden før. Har du tænkt på det? Ja, jeg har snart jorden i hovedet.